Ja, goddag og velkommen til en lille instruktionsvideo i ViewRangers, et GPS-program, som kan bruges på sin GPS-telefon. Jeg er gået her ind på deres hjemmeside, hvor vi kan logge ind. Det er vigtigt at få lavet sin login. Man kan sign in eller sign up her og lave sin konto. Når man har lavet sin konto, så bruger man for eftertiden login-knappen, og man får så dette skærm op. Man skriver sin e-mailadresse op og sin password og logger ind. Jeg har nu mit startskærm på ViewRangers, hvor jeg kan heroppe i menuen Support, Shop, Body Beacon, Chance, My Account, Routes and Tracks, Find rute og Home-knappen. Routes and Tracks under menuen, Create Route, kig på mapper, Create Route from Scratch, og det er det vi vil prøve her i dag. Vi får nu et kort op herovre til højre. Kan vi se hvilke kort vi bruger. Jeg foretrækker at bruge Open Cykelmap her. Det er et ganske udmærket kort at bruge til det her. Jeg søger lige hen, hvor at jeg vil starte min rute. Det er en rute, som jeg har lavet før endda. Det er faktisk bare jeg vælger at starte her. Det er Stenvær Mosebrugscenter. Dobbeltklikker med musen, og så går vi ellers ud og klikker på ruten her. Vi kan zoome ind, så den virkelig bliver nøjagtig. Og hver gang når at vi flytter kortet, så trykker vi venstre museknap ned. Og så fortsætter man ellers bare derudad. Vi går nu her uden for vejen. Og vi er nu færdige med ruten her. Ruteinformation kan vi trykke på. Heroppe vælger den rute, den 22.12.2015, 14.32.06. Ja, den kan vi selvfølgelig lave om og skrive for eksempel. Vi kan skrive lidt om turen. Jeg vil bare skrive rundtur her. Type af rute. Ja, det er i det her tilfælde en walking.
Hvor svært er den? Den er very easy. Den er meget let. Vi kan skrive noget om, den er dog-friendly og børnevenlig, og der er forskellige ting. Herover skal vi også skrive rundtur. Skriver vi bare for. Vi kan udgive den som fri benyttelse for alle. Altså folk kan se den på kortet, og så downloade den til deres GPS. Det er jo sharing. Det er privat. Den laver vi om til en publish. Save. Det skal være 10 karakterer, skriver den nu her. Vi skriver 2015. Og trykker på save. Titlen skal være mindst 10 karakterer. Ja, vi har nu fået den lagt ind, og vi kan se en graf på turen, højdegrafen, distance, og vi kan der se, at den går tilbage, hvor vi er hernede på grafen. Reset, tilbage, total distance 5,67 km. Vi gemmer den, det vi har lavet, og vi har nu vores rute. Går ind og tager menuen Route and Tracks, mine ruter, og ser, at nu her den 22. december 2015, 5,67 km, den er publish. Det er en vandretur, den hedder Stene 2015, og den kan så deles på Facebook for eksempel, eller per e-mail. Vi kunne godt se den igen. Og vi har nu her vores tur på et kort. Ruten. Jeg har en anden rute, som hedder Stenva Hytten. Det er det der punkt der. Der går vi til højre og går i en sløjfe udenom og kommer tilbage hertil. Så på den måde kan vi se, hvad der er i nærheden af den. Profilen af ruten begynder cirka 30 meters højde, og den er vist på OpenStreetMap. Det kan så være i OpenCykelMap. Så får vi lidt højdekurve med i det. Hvis nu vi vil have skrevet det her ud, så går vi op og have et udprint af det her kort. Så går vi op i det, der hedder menu, og så kan vi print as pdf, altså få den udskrevet som pdf print, eksport til GPX og generate QR code. Print as pdf, OpenStreetMap. Vi vil gerne have cykelmap. Den er lidt mere. Trykker på eksport. Og vi får nu her det, som vi kan skrive ud. På første side er der en lille beskrivelse af, hvordan den ser ud. På anden side er der et kort og højdekurve.
Så ser udskriften ud. Heroppe til højre har vi print, og der kan vi gemme den her på sin computer, så det er nemt hurtigt at udskrive senere hen og eventuelt sende til andre. Det her, det var en kort beskrivelse af at lave sin egen rute ved hjælp af ViewRangers. Der vil senere hen komme en anden video, som fortæller, hvordan vi overfører dem til sin telefon. Tak for kigget. Håber det har været fornøjeligt.